VALUEWASTE viser nye veje til, hvordan bioaffald kan behandles, så det bliver til en værdifuld ressource. Der deltager 17 partnere fra 5 lande i VALUEWASTE. I projektet deltager 2 byer, Murcia i Spanien og Kalundborg i Danmark. Vi har været til stede her på pladsen i Kalundborg og foretaget indsamlingen hos borgerne i små halvanden år, siden 1. november 2020. Indsamlingskøretøjerne, som samler ind hos borgerne i Kalundborg Kommune, de kommer her og vejer det indsamlede affald af og læser det af her i hallen i de dertil indrettede kamre, konsum 3 eller bioaffald, madaffald, hvad vi nu kalder det, i et kammer for sig, restaffaldet i et kammer for sig. Og det bliver jo så derfra omlæst over i forskellige container, der står over på frakørselssiden. En container til konsum 3 affald med fast låg på. Vi har en godkendelse fra Fødevarestyrelsen til at måtte bearbejde eller foretage den proces. Restaffaldet kommer så i en anden type beholder, så der foregår ikke nogen sammenblanding af affaldet. På det anlæg, vi driver herover, der modtager vi fra ejerkommunerne hos Argo og hos Vestforbrænding primært. Og så behandler vi også madaffaldet for Helsingør Kommune. Og så er vi begyndt at modtage en hel del industriaffald også af forskellige kategorier af fødevarer, der bliver kasseret eller løber ud på dato. Vi er underlagt de regler, der er for behandling af affald i affald til jordbekendtgørelsen. Der er der helt specifikke krav om til, hvordan, hvor ofte og hvilke parametre og grænseværdier vi måler på. Anlægget er skabt og designet til at kan håndtere fleksibelt og robust alle typer for emballeret fødevarer og få skilt madaffaldet fra emballagerne, således at madaffaldet ryger videre til bioforgasning og ender som restprodukt i den cirkulære økonomi. Vi afsætter det til de mest lokale biogasanlæg, vi kan finde. Og i det her tilfælde, der har vi et rigtig fint og godt samarbejde med Solrød Biogas og Bigerdan. Og stort set alt det pulp, og men hvis ikke det er det hele, det ender på Solrød Biogas.